og 2 dage til festivalen officielt starter, og man kan godt mærke, at nu begynder det sådan at spidse til med transport og trafik og telte og toiletvogne osv. Og det kan jeg også godt se på det hele nu, at det begynder også at påvirke mine kameraer. Så nu skal jeg til at enten højere op i luften eller tænke lidt kreativt. Jeg har jo det midterste timelapse-kamera heroppe i den her mast. Og det peger jeg jo herudover. Men som I kan se, så er der kommet telte i begge sider nu, så nu har vi, jeg lige vil sige bogstaveligt talt, sådan en flaskehals. Særligt det her telt, det spærer for, jeg lige vil sige, det halve af det her kamera. Det ville jo selvfølgelig hjælpe, hvis jeg kunne få kameraet helt op i toppen der, men det kan jeg i hvert fald ikke på en stige. Der bliver jeg nødt til at afvente, at der kommer lift herud. Det ved jeg ikke endnu, hvornår de dukker op, men det vil selvfølgelig give noget bedre overblik, også ud over teltene. Og herover ved informationen, hvor jeg har et andet timelapse-kamera, der har de sat skilte op lige ved siden af. Og da det filmer sådan 90 grader cirka, så går den her nok lige. Men ellers så er det jo, altså det er jo mig, der er anden prioritet. Tingene skal jo stå der, hvor de nu skal stå. Og så må jeg tilpasse mig så godt, jeg nu kan. Men jeg tjekker lige billederne for det der og ser, om det stadigvæk er okay. Fordi der har et rigtig godt overblik her over pladsen. Så i dag er det tirsdag, og det her kamera fik den her powerbank på i lørdags. Og lige nu er der halv strøm tilbage, så de varer i hvert fald 3-4 dage, de her batterier. Det er noget mere end de små powerbanks, der er med. Selvfølgelig, det er klart. De holder cirka 1 dag, så der er noget en forskel. Så glemte jeg at tænde den. Nå, okay. Det er det irriterende ved de her, at man skal åbne dem, og så tænder kameraet. Træls. Forfra. Så. Nej, tænd. Nej. Nej, det er ikke rigtigt. Fuck, mand. Sådan noget her, det er bare et godt eksempel på det med, at når folk de snakker om udstyr, at så tit så har man den der, ja, men det er billigt. Og der er ikke nogen grund til at købe de professionelle ting. Det her, det bærer så meget præg af ikke at være en professionel løsning, at man skal tænde manuelt og så nu her som her, at så får jeg det hele sat eller kravler op, og så ryger strømmen, så er det forfra. Det er noget juks. Sådan, så er den tændt igen. Prøver vi det bare igen. Så. Nu ser vi, om vi kan få forbindelse til det. Sådan. Sæt i gang. 4, 3, 2. Mip, så optager den. Ja, ja. Er vi højt op her? Fedt nok. Alright, så det samme batteri på det her kamera, som gør det samme, som optager lige meget. Det her batteri var så løbet tør for strøm nu, hvor den anden powerbank eller batteri havde det halve tilbage. Det er rimelig uforudsigeligt,